Tutorial 4. Hvordan du inviterer klienter til en aktivitet. Jeg er nu logget ind som instruktør på Do-It-Gone, og jeg vil nu invitere en klient til en af mine aktiviteter. Det første jeg gør, er at finde den aktivitet, som jeg gerne vil invitere en klient til. Derfor går jeg ind i mine aktiviteter. Her vælger jeg aktiviteten Bustræning. Nu er jeg inde på aktivitetens side, hvor jeg trykker på Inviter klient i menuen. Og her skal jeg så udfylde klientens e-mail. Det gør jeg. Og så kan jeg vælge at skrive en personlig meddelelse til klienten. Du kan for eksempel skrive: du har 6 uger til at udføre aktiviteten. Du har 1 uge til hver opgave. Udfør en opgave hver tirsdag kl. 12:00 som aftalt. Du kan også vælge at skrive mange andre ting i denne personlige meddelelse. For eksempel hvis du har flere specifikke informationer til din klient om aktiviteten eller opgaverne. Det bestemmer du helt selv. Når du er færdig, trykker du på Send. Nu er klienten blevet inviteret til aktiviteten, og du kan se her, at den er undervejs, og at status er, at klienten endnu ikke har accepteret invitationen til aktiviteten. Nu vil jeg vise dig, hvordan klienten accepterer invitationen, og hvordan aktiviteten ser ud for klienten. Derfor går jeg ind på klientens e-mail, og her kan jeg se, at klienten har modtaget invitationen. Den trykker jeg på, og i invitationen er den personlige meddelelse, du har lavet. Der er også et link i mailen, som klienten skal trykke på for at kunne acceptere invitationen til aktiviteten. Det trykker jeg på. Og nu skal klienten så trykke ja, hvis hun eller han gerne vil deltage i aktiviteten. Jeg trykker ja. Og dette er så, hvad klienten kan se. Hun eller han kan se opgaven. Lige nu er der kun den ene. Og videoen, og hvad du ellers har tilføjet i aktiviteten. Klienten får en lille stjerne, når hun eller han har udført en opgave. Hvis du gerne vil vide, hvordan du tilføjer et Google-spørgeskema til aktiviteten, kan du se tutorial 5, hvordan du opretter et Google-spørgeskema i Do-It-Gone. Rigtig god fornøjelse.